ready for the third quarterfinal in the men's competition. So, now we introduce to the stage the number 18 seed from England. It's Dynamite, Darren Johnson! Hey girls, hey boys, superstar DJs, here we go! And his opponent, he is from Denmark. Please welcome Steen Lysen. And your referee for this quarterfinal is Mr. Charlie Costafin. Ja, Dan, så er vi tilbage. Den tredje kvartfinale, og hvilken en? Vi må nok kende det, den, vi har set allermest frem til af alle de kvartfinaler, der har været på programmet. I dag, i billedet her, danske Steen Lysen. Og bag ham, engelske Darren Johnson. Ja, men det er et suverænt resultat af Steen Lysen at være nået frem til den her kvartfinale. Det er ikke noget, vi ser særligt tit, at vi har en dansker i kvartfinalen i herrerækken. Senest det skete, det var i 2018, hvor Niels Heinsø spillede sig i kvartfinalen, hvor han desværre tabte. Og året forinden, der var det René Johansen, der ligeledes spillede sig i kvartfinalen, hvor han så tabte til Scott Mitchell. Siden det har vi ikke set det. Selvfølgelig Denmark Open og Masters blev også aflyst tilbage i 2020. Som konsekvens af coronapandemien selvfølgelig. Og lad os se her de første pile på scenen fra Steen Lysen. Vi kan høre selvfølgelig, at der er mange danskere i hallen, og der bliver sunget til Steen Lysen, og så er spørgsmålet i virkeligheden, om det er en fordel for ham. Selvfølgelig er han glad for at mærke opbakning, men jeg tænker også, at der er noget i for en spiller som Steen, og lige få pulsen ned og finde fodfæste på scenen. Ligger ud med... Nej. De er ikke startet, eller hvad, Daniel? Og jeg tror bare, det er grafikken, der desværre ikke er med. Men lad os ud med 100, ja. Og så satser vi på, at grafikken den kommer i gang ret hurtigt. Det er den moderne teknologi, Jesper. Ja, det må man sige. Det var meget bedre med kridttavler. Ja, men der er jo bare så langt, at man skal rundt og skrive på folks skærme derhjemme. Nå, nu er teknikken om med os. Og i øvrigt så må vi også sige, at skulle man så endelig have en dansker i kvartfinalen, så er Steen Lysen langt fra det værste bud. Han har den seneste sæson, som han har gjort de seneste mange sæsoner efterhånden, men lige nu der lader han til at være i en særdeles formstærk periode. Og samtidig modstanderen Darren Johnson. Det er ikke nogen utaknemmelig lodtrækning eller modstander at få i en eventuel kvartfinale. Der er reelle muligheder for, at Steen Lysen han kan gå sejrigt ud af det her. Men vi må også sige, at favoritværdigheden bør ligge på Darren Johnson, men bestemt ikke være et kæmpe chok, hvis Steen Lysen tager den her.
Nej, Darren Johnson, han er en spiller, som lige nu skal over i triple 18 i øvrigt. Men som har været med på turen i rigtig mange år, men aldrig rigtig har lavet et resultat af betydning. Har derfor heller aldrig været med ved VM, hverken i WDF eller PDC. Lad os lige følge den her muligheden for at bryde udlægget fra Sten Lysen, dobbelt 20. Ej, ja, det er virkelig, virkelig, virkelig en drømmestart for Sten Lysen, det her. Fremragende lukning, Daniel, og den højeste lukning, vi har siddet på scenen i dag i herrekampen her. 116, og som vi har talt om tidligere, det er så essentielt at få brudt det her udlæg. Og endda gør det tidligt i kampen. Kan han holde stilen, og det ser ud til, at han kan. Og holde sit eget udlæg nu her. Så ser det altså rigtig spændende ud for Sten Lysen. Jeg så en kamp tidligere nede på gulvet. Det skal siges, at jeg har været fanget op i kommentatorboksen siden kl. 14. Og derfor der har jeg ikke haft mulighed for at følge kampens gang i herreturneringen særlig langt desværre. Men i en af de indledende kampe, der mødte Sten Lysen Brasiliens nummer 1, Diogo Portella, som vi blandt andet har set på PDC's VM-scene en god håndfuld gange efterhånden. Og det var altså et opgør, som, ja, det siger jo næsten sig selv, Sten Lysen, han trak sig sejrigt ud af. Okay, det gjorde han simpelthen. Det gjorde han simpelthen, Jesper. Der er en grund til, at han står her. Men du har helt ret, Daniel. Sten Lysen er jo en bundrutineret spiller, vi har set på den danske dartscene i rigtig, rigtig mange år. Spiller til daglig i landets bedste dartrække. Og møder jo altså gang på gang de bedste dartspillere herhjemme og har stået på gulvet til utallige danske stævner gennem rigtig, rigtig mange år. Så man kan sige, ja, det her det er nyt for ham at stå på scenen til Denmark Open, men som vi kan se, det er jo slet ikke noget, der ryster ham. Har jo øvrigt også spillet på TV tidligere i transmitterede kampe fra den danske første division, og har prøvet rigtig mange ting gennem sin karriere, så han er godt rustet til det her opgør, vil jeg vurdere. Og er blandt andet også en af de få danskere, der har prøvet at være i en finale på PDC Nordic & Baltic-turen. Men det er også fortællingen om Sten Lysen. Det er, at han har et kæmpe potentiale, men han har aldrig rigtig fået det forløst. Han er en spiller, som man i en årrække har håbet på, for alvor ville committe sig til, jamen, til noget internationalt dart, men har aldrig gjort det. Hvilket er så ærgerligt, fordi evnerne, de er der i den grad. Det må vi sige, evnerne rakte også til at spille på 22 for Darren Johnson. Lad os lige se her, Sten Lysen, dobbelt 12. Uff, oh, come on, Sten. Come on. Oj! Altså, Daniel, at man kan sætte den derud en gang, det er uheld, men at gøre det to gange, det er jo simpelthen en tragedie næsten. Darren Johnson her. Oj! Nej, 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 nej. Det her, det er en kæmpe gave til Sten Lysen. Stadigvæk dobbelt 12 spiller, altså med et snit over 100 lige nu, Sten Lysen. Daniel. Åh, så skal han altså ned i dobbelt 3. Ej, hvor er det ærgerligt. Det er fem klistret på tråden. Det er fem pile i træk, Jesper, der har været lige på hjernet til dobbelt. Og lad os se, Darren Johnson igen. Brænder han sin dubbel, får han så muligheden i dobbelt 4. Brænder den? Nej, nej, nej. Og så glem alt om gennemsnit nu. Det kommer til at falde helt vildt efter det her læg. Men lige nu, der handler det bare om, at Sten Lysen, han skal foran. Den skal vare i hus, den her. Et, og så dobbelt et. Vi tager det hele med. Ej. Nej! Og de var igen begge to lige på hjernet, Jesper. Det her, det er så hamrende uheldigt. Afhængig af udfaldet på den her kamp, Daniel, så ville det helt klart være sådan et læg, Sten Lysen kunne kigge tilbage på og tænke, havde jeg bare holdt mit udlæg her. Og nu kan vi sige, at Darren Johnson vandt jo altså udlægget i første læg, og tabt så lægget til Sten Lysen, og vandt førerhånden tilbage igen. Og lige nu kan han altså selv afgøre, at Darren Johnson vil holde sin udlæg, så det var ærgerligt, at Sten Lysen ikke lukrerede mere på, på det vundne første sæt. Og så skal det også siges, og det her det er jo med far for at tage forskud på både glæderne og sorgerne, men vinderen af Denmark Open i dag kvalificerer sig også direkte til WDF's verdensmesterskab næste år.
Og altså, når man er kommet så langt, som Sten Lysen er her i dag, jeg ved godt, jeg kender Sten Lysen, det er i hvert fald mit indtryk af ham som person, det er, så langt tænker han slet ikke. Han tænker, det er lidt kedeligt, Karoline Wozniacki-metoden, at det er en kamp ad gangen. Men Daniel, om du ryger ud i kvartfinalen eller semifinalen til Danmark Open, det er jo fuldstændig ligegyldigt. Der er én ting, der tæller for Sten nu, og det er simpelthen at komme så langt, få så meget ud af det her som overhovedet muligt. Ja, lige nøjagtigt. Og uanset hvordan det går, så skal, altså det hører med til historien, det er et fantastisk resultat, at Sten Lysen, han har spillet sig hele vejen til kvartfinalen ved den her turnering. Altså siden 2018, så har vi kun set det tre gange, inklusiv i år. Igen et par turneringer, der er blevet aflyst på grund af coronapandemien, men det er ikke noget, vi forventer på forhånd, at en dansker skal spille sig blandt de sidste. Og så må vi retfærdigvis også sige, at med det antal danskere, der er tilmeldt kontra antallet udlændinge, så bør der jo også være en chance for, at der er en, der stemmer igen. Det er klart, men nu snakkede jeg med... lad os lige følge det her læk til ende her. Så skal han op i en 20'er her, Daniel Johnson. Det spiller sig altså på 40. Sten Lysen på 144. Der skal fart i de pile, den skal lukkes. Første sidder ganske udmærket. En mere. Og så efterlader han 48 Sten Lysen. Jeg kan se, at Darren Johnson var ikke imponerende på sin dubler i det foregående læg. Ja, det er svært ikke at ærge sig lidt over den position, som Sten Lysen han står i lige nu. Altså, man føler jo, det var ham, der skulle have været foran. Men på den måde er dartspillet jo hårdt og brutalt. Det gælder om at lukke, og hvis ikke man gør det, jamen, så bliver man straffet. Men det, jeg var ved at sige før, Jesper, det var, at tidligere i dag, så lavede jeg et interview med Dansk Dartunions formand, Henrik Vestbo, som... og her, hvor Dan Johnson, han lige afbryder med talestrøm med en 180'er. Men i tale satte, at det var fedt at se, at der er så mange udenlandske deltagere i den her weekend. Men man er ikke helt op på det deltagerantal, som man havde håbet på. Og det skyldes i særdeleshed, at det faktisk er danskerne i år, som er blevet hjemme. Man har oplevet, at der har været et større antal tilmeldinger blandt særligt tyskere og svenskere. Men de danske dartspillere har altså ikke mødt lige så talstærkt op, som de plejer at gøre. Ganske, ganske fornuftigt her, Sten Lysen. 140 holder sig altså i den grad inde i... i første omgang i hvert fald det her fjerde læg. Darren Johnson spiller sig på 96. Den skal altså have en over nakken fra Sten Lysen her, hvis ikke han skal hægte sig til at taber han det her læg i sit eget udlæg, Daniel. Så må vi nok erkende, at så er det i hvert fald med ryggen mod muren. Ja, så som du var inde på tidligere, så vil det være det her andet læg, han vil tænke tilbage på. Jeg skal lige følge Darren Johnson mulighed for at lukke de 96. Nej! Sten Lysen på 150. Det er ikke umuligt. Han er en mand, der kan hive de helt høje lukninger frem, men de må også erkende, det er ikke. Det er ikke hverdags kost at tage det med den størrelse. 110 tilbage. Og lad os se, der er Johnson. Han havde to forsøg på dobbelt 18 tidligere. Og nu kommer den her i første forsøg 3-1, og han har selv udlægget nu Darren Johnson i minimum to af de potentielt resterende tre lægs, der tilbage i opgøret her. Det her, det begynder for alvor at se vanskeligt ud for Sten Lysen. Ja, det er altså de fine marginaler. Han havde i den grad muligheden for at komme foran 2-0 Sten. Og altså, jeg synes jo ikke engang, det var fordi han ikke gav det forsøget. Det var virkelig marginaler, der er tale om. Og det var ikke hverken nerver eller ukloge beslutninger eller andet. Det var simpelthen... Og så kunne kampen have været helt anderledes. Jeg ved godt, det er en kliché, men det er simpelthen så brandhamrende ærgerligt. Det var noget andet, hvis han bare var blevet kørt ud af banen 4-0, men han har jo haft mulighederne. Og vi må så retfærdigvis sige, at de sidste to legs har ikke været helt på samme høje niveau, som vi så de første to legs fra Sten Lysen. Mm. Lad os se, om han kan gøre et eller andet ved det her. Det begynder at se svært ud. Ja, det begynder for alvor at se svært ud. Og
Og man kan sige, Daniel, når man kommer op på scenen første gang her, og danskerne synger ens navn i baggrunden, og jeg tænker, det kan give et boost, der gør, at man rammer stort set det hele. Men på et eller andet tidspunkt, så starter tankerne formentlig også på, hvor langt man er nået, og hvad der sker omkring en. Og i hvert fald har han ikke helt i stand til at holde niveauet oppe her, Sten Lysen. Men vi håber, Daniel, stadig. Og så skal det også siges, altså lige nu ligger han stadigvæk med et snit omkring de 80. Og når vi taler toppen af dansk dart, Jesper, så er det jo også der, vi kan altså have realistiske forventninger til, at vores topspillere de ligger. Selvfølgelig på dagen, så har vi enkelte spillere, som kan gå ind og snit omkring de 90. Men lige her omkring de 80, lidt over, så bliver det heller ikke meget bedre. Aaron Johnson er altså ned på 50. Sten Lysen langt derfra. Og altså potentielle matchpile til Aaron Johnson. Han skal ned i 19'er her. At, altså han får så godt nok spillet sig ned på en mulig checkout, men ja, det var faktisk matematisk set en fejl. Double 16. Og den er der. Aaron Johnson sender desværre, må vi sige, danske Sten Lysen ud af Denmark Open. En fremragende start for Sten Lysen. Fantastisk første sæt. Uheldig. Meget, meget, meget uheldig på lukningerne i andet sæt. Kunne have bragt sig foran 2-0, og så kunne det formentlig have set helt anderledes ud. Vi må bare give kæmpe cadeau til Sten Lysen. Det er altid dejligt, når vi har danskerne på scenen. Daniel, vi tjekker ud lidt og giver ordet videre til vores master callers. Vender tilbage om lidt med den fjerde kvartfinal. Semi-finals, England, Darren Johnson!